Clockwork. What's the kid? Kig Facebook ved ikke, om jeg skal skrive her. Okay. Jeg vil tjekke. What it is. Wow. Godt, godt. Det er stille og roligt, stille og roligt. Har fint. Skal vi få svin til at danse? Jeg håber. Jeg tror faktisk, at jeg har prøvet at dræbe dem, hvis de danser. Hvorfor skulle du så på hospitalet? Ja. Det troede de der ambulancefolk åbenbart også. Så jeg havde det sgu fint. Jeg sagde også, at jeg gider ikke med, for jeg har det fint. Hvad sagde du? Hvorfor er det verden? Kan man danse med ikke længere tid, eller hvad? Reload din smoothie. XD. Det troede jeg faktisk lige, der stod i hvert fald. Den går væk, når de tager damage. Nå, jeg troede bare, man kunne hygge sig. Så havde jeg sgu da lige tryhardt lidt med at få flæk i hans hoved. Hey, der var sgu da minis der, var der ikke? Fanden så sikkert ikke det. Ja, lige præcis stille far, det havde jeg sgu ikke glemt. Sådan der. Hvad har du lavet? Hvad har jeg lavet? Jeg har sagt det. Skal jeg se det fedt igen? Fuck, det medkig, man. Jeg vil bare leve hernede, ham der. Og der slås gang herovre. Det var der, det. What? Altså med ambulancen. Jeg havde ikke engang lavet noget, det var mega mærkeligt. Min far troede, jeg var blevet dropped eller sådan noget. Hvad fanden sker der? Jeg misklikker, og nu sidder jeg fast, mand! Holy shit, jeg sejler, mand. Det var fandme også lidt, jeg fik bygget deroppe. Jeg tror, der var min ting. Nej. Jeg har det fint. Hvor var det, jeg fik ham der fætte buks der? Nu er jeg heller kommet videre. Zonen, ja, jeg har set den. Nej, jeg ser en. Gør jeg? Det gør jeg da. Die! Okay. Kan ikke med, hvordan vil du lave giveaway? Det bliver bare måger, der pisser. Men sådan som jeg spiller lige nu. Ui. Vent. Hvad fanden? Det er jo bare en guldskov. Det var et heldigt modstander, der var helt ringe. Altså det bots, du spiller mod, er sindssygt. Og ham der, jeg havde en god byggefight med ham, var den fine. Hvor plejer du at lande? Det er jeg godt nok ikke specificeret, så jeg plejer at skulle lande lidt over det hele. Kom så. Det er en lille fisk. What? Okay, hvordan skød jeg ham igennem der? Gør det ud af de der boss. Jeg skyder derfra. Ja, nu er det lidt sjovt med vilje, fordi jeg ikke gider lave giveaway ekstra. Nej, det skal jeg på en eller anden måde nok formå at show. Jeg gemmer mig lige. Come on, glory, glory. Ja, det synes jeg. Så ved jeg godt, hvor den er. Launchpad. Jeg ved da ikke lige, hvad en del af det så. Jeg ved godt, hvordan det dodger. Vil jeg prøve at flække den ud? Så jeg den så flækken. Så jeg ikke kan gøre. Det gør jeg sgu. Handgun oder so. Ja, jeg kan suge den. Det ved jeg ikke, den er. Syg. Hvad sagde han? Hvad sagde han? Right. It's so good, somehow, I don't know. Ja tak, let's go, fuck, jeg blev nervøs, mand. Fordi jeg sejlede så meget. Jeg chokede det sygt. Åh, let's go, man. Ah, kan vi få noget hype i chatten? Ah, ah. Så er der giveaway.